Hej, lige nu står vi oppe på biblioteket ved Hasselmøllepark, og vi har spurgt rigtig mange forskellige mennesker, men der er ikke rigtig blevet filmet, men alle er egentlig enige om, at alle homoseksuelle skal have lov til at leve det liv, de vil. Der er ikke nogen, der skal bestemme over om hvem de vil elske og hvem de vil gå sammen med. Så det er det, der står egentlig. Alle, vi har spurgt heroppe ved Hasselmøllepark, kender en eller flere homoseksuelle. Man kan også se på vores spørgeskema her, at op til 78% af ud af de 100 kender en til flere homoseksuelle, og kun 21% kender ikke. Der var 1%, der stemte ved ikke, og nu vil der komme nogle forskellige klip fra nogen, som vi har været ude at interviewe. Jeg kender ikke nogen, der er homo. Gør du det? Ja. Ja. Har det godt og sådan noget? Ja. Okay. Ja. Hvor mange? En. Altså ikke sådan tætte venner eller noget, men jeg har sådan gået i klasse med nogen, der var det, for eksempel. Ja. Nej, det gør jeg bestemt ikke. Jeg synes vel, det er fint nok. Jeg har ikke sådan rigtig læst så meget om det. Nej. Det er sådan der, så længe de bare er ekstremt overfladiske og irriterende, og ikke gør mig noget, så er de glade. Ja. Okay. Jamen, hvis de har lyst til det, så gør de det. Ja. Jeg tror ikke, jeg har sådan rigtig nogen holdning. Det er bare fint. Altså sådan, hvad man end har lyst til, og hvem man har lyst til at være sammen med. Ja. Jeg ser mig egentlig ikke så meget, om man er homoseksuel, eller heteroseksuel, eller biseksuel. Det er bare sådan, mennesker alle sammen, synes jeg. Ja, super. Ja, så det synes jeg er rigtig dårligt om. Til at starte med igen. Jeg synes, homoseksuelle har lov til at gøre, hvad de vil. Og jeg ved ikke, måske er det underligt, når to bøsser eller lesbiske kysser, men jeg lægger ikke så meget mærke til det. Det er ligeglade. Og jeg interesserer mig ikke for det, så de må gøre, hvad de vil. Men jeg har ikke noget imod homoseksuelle, og de må sådan gøre, hvad de vil, uden at det påvirker mig. Kom. Altså, jeg er heller intet imod homoseksuelle, de må ligesom gøre, som de vil. Jeg kender personligt også selv en lesbisk og en bøsse, som jeg også har lavet et interview med, som I kan se.